Hej så alle sammen og velkommen til den her video. I dag spiller vi Brawl Stars, hvor det er, jeg vil spille Unleashed. Og i dag så skal vi bare spille lidt og hygge og snakke om nogle ting. Jeg er Clanky. Før jeg skulle lige se hvad det var, og så skulle jeg spille Clanky. Det er ligesom bare et game mode. Der er vist en boss deroppe. Jeg lukkede ham ind. Okay, det havde jeg så ikke. Så jeg skal finde en power cube. Nej. Ikke. Den ind. Det er også uheldigt. Ikke godt, for Anna er dårlig til det her karse. Men jeg er rigtig god til at spille den. Lad os se. Det er også irriterende, at der så kommer en Lily, og så bliver det Goss. Det gider jeg simpelthen ikke. Og normalt er jeg sidste en Mythic. Hvorfor?